Og videre til Danmarks bedste idé. Her har vi... Ja, jeg ved ikke, hvad hun hedder. Det tror jeg da vist nok, vi er. Dule. Okay. Altså, nu tænker I sikkert, at det her, det ser bekendt ud, ikke? Men nej, det er det ikke. Det kan godt være, det er vand på flaske. Det kan godt være, det koster 30 kroner mere end alt andet vand på flaske. Men det her er sensuelt vand på flaske. Blandet med lidt kopper. Ja, nu har vi hørt nok fra hende. Nu skal vi videre til den næste Danmarks bedste idé. Vand på flaske. Sensuelt vand på flaske. Vital. Ja, den her bolle, den har jeg designet. Den har jeg designet 2 gange nu. Nu er den jo endnu bedre. Nu kan du bare smide ud af vinduet. Men nu, det her, hvad jeg har lavet den her gang. Et nyt glas. Et flot glas. Og så drikker jeg det. Så bliver du svivet. Så er du død om. Det var min opfyldelse for det. Nu skal vi stemme om, hvem der har Danmarks bedste idé. Bøjlekvinden! Vital, det er meget bedre.